Hej venner, og hjertelig velkommen tilbage til en ny video. Det er fandme lang tid siden, jeg har siddet foran et kamera og filmet. Og det er egentlig fordi, at jeg har... Ja, I kender smøren, ellers kan I trykke lige deroppe. Okay, så da det var, at der var MGP lørdag den 2. marts, det er alt for lang tid siden nu, der havde vi ikke noget internet i huset, så jeg kunne ikke se det. Og jeg har simpelthen ikke haft tid til at lave den her video ind. Men jeg har lovet jer i den der video der, hvor jeg reagerer på alle de andre vindere de sidste par år, der lovede jeg, at jeg ville reagere på, hvem der vandt. Jeg har ikke set, hvem der har vundet. Kun af voksen MGP. Det har jeg set. Jeg har ikke set det, men jeg har hørt, hvem der har vundet. Og jeg har hørt sangen, og den er fucking god sang. Jeg hørte den i radioen, og jeg var bare sådan, fuck, den er god, den her sang. Og så sagde de, om det er vinderne af MGP. Og jeg var sådan, wait, what? Det var sgu da god. Let's just hear it. Jeg glæder mig til at reagere til det og høre det. Så lad os reagere til noget MGP 2019. Så dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. Shit, jeg glæder mig til at høre dem. Jeg har virkelig høje forventninger, fordi det her det er 2019 i Uværis. Jyske bankboksen, er I klar til at høre første finalist? Det var lidt kottet, så den lidt rocket og så den meget glad. Jeg elsker, at det er et barn, de har fået til at sige det der. Det synes jeg er ret fedt. Altså, det er ikke en voksen, der siger det, men det er et barn. Det gør bare meget, synes jeg. I like it. I said I like it like that. Det er altid noget, hun danser. Prøv lige at se, hvis hun ikke havde danset, men havde stået stille eller siddet på en stol. Så havde sangen virkelig ikke givet nogen mening. Fuck, jeg elsker hendes selvtillid. Altså, hun er ikke sådan genert. Hun er bare sådan, I own this stage. Jeg synes lige, vi skal tage et moment og så bare kigge på scenen og lyset. Fuck, hvor er det fedt. Fuck, det er godt lavet. Sådan virkelig, jeg får helt kuldegysninger af det. Altså også sangen selvfølgelig, men wow, det er virkelig, der er virkelig sket noget i 2019. Det var en fucking catchy sang, mega god sang. Wow, fantastisk, Lille. Åh, hvor er det sødt, Jørgen. Kan vi lade den her lille gamle sang? Det er det hurtigste bad, jeg nogensinde har set nogen tale. Nå. Hold da. Min sang hedder Musik gør mig glad, fordi at, ja, det gør mig glad, og Nå, no. Han kan godt have en chance for at vinde, fordi piger elsker fyre, der kan spille guitar. Ejo, med sang nummer 2. Musik gør mig glad. Jeg kan synes, det ikke holde op med at kigge på den der scene der. Fuck, scenen, den er fed, mand. Der fik man sgu lige et berlin for. Oh, tak. I take it, Anne. Her kommer Olivia med sang nummer 3. Jeg er klar til at drømme. Fuck, hun synger godt. Jeg er absolutely fan. Absolutely. Halv dansk, halv engelsk. Fuck, det er en god sang. Det er en virkelig god sang. Jeg er helt vildt forelsket den her sang. Den kunne godt vinde. Nu! Og Nicolina og Agnes på rulleskøjter. På rulleskøjter? Alma Sofia med sang nummer 4. Rulleskøjterløb. Det ringer næsten. Alma Sofia med sang nummer 4. Det er godt nok ærgerligt, fordi det er alt for højt til hende, var. Altså, hun kan ikke nå at ramme tonerne. Det er godt nok ærgerligt. Det var en god sang. Den vinder ikke. Det kan jeg forudse. Det var godt nok ærgerligt med hende. Altså, hun kunne godt synge. Det var slet ikke det. Det var bare en totalt forkert toneart. Jeg ved ikke lige, hvem der har stået for det, og ikke har lige har sat den ned, men det var ærgerligt. Men det var en god sang. Jeg går min egen stil. Jeg er lidt ligeglad, om folk synes, min stil er grim. I like that.
man. Hvorfor har han den mikrofon, og alle de andre, de havde sådan en, der hænger her? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvorfor har han sådan en der? Er det fordi, han rapper? Jeg forstår det ikke. Okay, jeg like that. Så nu skal han jo danse. Nej. Var det det? Nej, han kunne godt lide at danse lidt bedre. Det var skuffende. Det var skuffende. Mega god sang. Hvis der vi for eksempel kigger på Anders Hemmingsens Instagram, hvor mange stories eller posts der er med alle de der piger, der har de samme sko for eksempel. Like, lyt til ham her. Han burde være jeres forbillede. I burde have en ekstra stil, en egen stil, jeres egen mening, og ikke det samme som alle de andre går i. Vores sang, den var bedste veninder, og den handler om de her to veninder, der bliver uvenner. Når piger bliver uvenner, så kan det gå rigtig galt. To words. Det er derfor, jeg ikke har så mange pigeveninder. No shit. Når piger bliver uvenner, så kan det gå rigtig galt. Hun er klog hende der. Jeg glæder mig mega meget til at høre jer. Nu, jeg begynder at græde. Jeg kan godt huske, det er på deres alder, der havde jeg altså også hjerteveninde helskeder med mine besties. Og så når man blev uvenner, så var man sådan, det gider jeg ikke have mere. Okay, jeg kan se det hele lige nu, men den her, det er min yndlings so far. Den håber jeg lidt vinder. Okay, jeg har ikke set resten, så jeg kan ikke se det. Okay, det er ikke fordi, at de andre er de dårlige, men alle har en yndlings, og den her, den synes jeg er pissegod. Koreografien er god, sangen er god, musikken er god, alt god. Beatet er godt. Mega god sang. Og det lyder som om, at det er det eneste so far, der har sådan et godt C-stykke i sangen. Det synes jeg ikke, jeg har lagt mærke til de andre, ellers så har jeg virkelig sovet eller sådan noget. Virkelig god sang. Jeg kan godt lide den her. Vi skal unbox ting. Se, de her, de forstår, hvordan det er, at man skaber opmærksomhed. For de nævner alt det, der har været populært i 2018. Blandt andet ikke med Mel-sangen. Hvad sker der? Fuck, de her, de er geniale. De vinder MGP. 100% de vinder det her. Har I tænkt over, når der er forældre, de sidder og lytter til det her? De tænker bare sådan, ikke mere mælk i køleskabet. Spinners, kast med sten. Hvad ellers han lige nu siger. Altså de sidder bare og tænker, hvad fuck er det, de snakker om? Eller hvad er det, de synger om? You and I, we get it. Forældre, de er bare nogle tabere, de ved det ikke. Go away, you know. Gør sådan her op. Okay, hvad sker der? Vi tager lige det wave-bordet på den. Okay, det er meget sjovt, at de sådan tager det ind og tager det med. Ja. Johannes med sang og mål. Ja. De lys der. Nå. Fuck, en god sang. Virkelig god sang. Man kunne bare sådan mærke hele rummet. At alle var bare sådan, yeah man, get this girl right now. En status update for mig. Sang nummer 7 vinder. Sang nummer 6 kan jeg stadig bedst lide. Men jeg tror 7'eren vinder. Yes, der er drengebanen. Woohoo. Lisa og Senior med sang nummer 9. Ham som tror. Hende der stemme minder mig så meget om en eller anden julekalenderstemme. Ikke spørge mig om hvorfor. De synger her godt. Jeg kan godt lide den her sang. Man kan virkelig godt mærke, at det er en anden kategori end de andres. Det er meget mere dystert, men fuck, den er god. Julekalender! Fuck, den var god. Fuck, den er god. Virkelig god. Jeg synes, det er fedt, at vi til sidst også vokser til MGP. Er det de sidste? Åh, jeg vil gerne høre mere. Carla Sofie med sang nummer 10. Vi
sgu da meget god. Det er jo lidt, hun ikke smiler så meget. Altså, hun er sådan meget seriøs, og det er jo også klart, at hun skal huske så meget. Altså, det er jo altså børn, der optræder, men det er vigtigt at smile. 100 penge kommer til at smile nu. Mega god sang, mega godt nummer. Fik mig? Ja. Hold da op, hvor er det nemt at se, at de ikke synger her. Altså, det der, det er playback, eller hvad det hedder. Okay, så skal hende der, hedder hun Astrid. Fuck, hun er den sødeste. Nå, hun er så sød! Hende der vil jeg gerne høre en video med. Hun er den sødeste nogensinde. Jeg bliver nødt til at finde hende. Jeg bliver nødt til at finde hende. Hun er fucking sød, jeg skal have hende her. Ej, det er den der sang der. Den har så meget chance for at vinde et internationalt niveau. Har vi faktisk et resultat. Lige om lidt, så ved vi hvilke tre, der er videre til superfinalen. Boksen, er I klar til at høre det? Jeg er så spændt. Den første superfinalist, der er videre, er... Det er sang nummer 1, Astrid og Adelsa! Hun er så sådan. Den næste, der er videre i superfinalen er sang nummer 6, Sona Vendelsa! Jeg sagde det jo, det er min favorit. Det undrer mig seriøst ikke. Okay. Nu har vi de to ud af de tre superfinalister. Den sidste superfinalist er... Det er sang nummer 9, Lisa Senja med ham som troede. Okay, det var mine tre favoritter, fordi hende der Astrid der, hun er seriøst den sødeste. Okay, de har fået 10% af stemmerne alle sammen. Skal vi fortsætte bare? Ja, lad os se, om de alle tre har fået 20% af stemmerne. De har de også! Hold da op! Kan vi se, om de også har fået 30% af stemmerne? Nå, hun er så græd! Der går tredjepladsen altså til sang nummer 1. Astrid, giv hende en kæmpe stor hånd. Sådan, Astrid. Hun er fucking god. MGP 2019. Vi lader barne rulle, og her slutter det altså for lige det der. Lisa Sikker, det er sang nummer 6. Sådan, med bedste veninder og C-linje. Mine damer og herrer, vinder den MGP 2019. Soda! Nå, hvor hun sød. Og sidste år vinder Mille. Nå, jeg græd. Jeg synes helt bestemt, at det var de rigtige vindere. 100% de var så gode og så søde. Mega søde. Og jeg elsker den sang. Jeg skal redigere den her video nu, men jeg skal i hvert fald også høre den sang, mens jeg redigerer. Det er helt 100. Jeg glæder mig til næste års MGP. Der skal jeg 100% også reagere ligesom her. Like den her video, hvis du også synes, at jeg skal reagere til næste år. Jeg håber, I kunne lide den her video, og som altid håber jeg, at jeg har det pisse fedt og amazing. Og vi ses igen i min næste video.